I denne video kan du se, hvordan du bruger Dioxal desinfektionspulver til hygiejnisk rengøring af dit Aqualife blødgøringsanlæg. Start med at trække anlægget frem og tage låget af saltkarret. Hvis anlægget er i gang med at regenerere, skal påfyldningen af Dioxal udskydes, til anlægget har lavet en fuld regeneration. Det er også vigtigt, at du kontrollerer, at der er vand i bunden af saltkarret. Dioxal kan nemlig kun opløses, hvis der er vand til stede. Tag de vedlagte handsker på for at beskytte huden. Inden du tilsætter Dioxal, skal saltet i saltkarret trækkes ud til en af siderne. Træk saltet så langt til siden, at noget af bunden er synlig. Hvis der er meget salt i saltkarret, kan det være nødvendigt midlertidigt at fjerne noget salt, så Dioxalen opløses korrekt. Nu kan du hælde hele beholderens indhold af Dioxal ned i den side, hvor bunden er synlig. Lad nu Dioxalen absorbere. Dette tager ca. 10-15 minutter. Når Dioxalen er absorberet, skal du starte en regeneration manuelt. Noter først, hvilken kolonne, der er aktiveret. Tryk på menuknappen. Flyt markøren til hånden. Og bekræft med OK. Vælg ikonet med teksten NACL og bekræft med OK. Vær opmærksom på, hvilken kolonne, der aktiveres. Gentag samme fremgangsmåde for modsatte kolonnen, når regenereringsprocessen er færdiggjort. Du har nu renset dit blødgøringsanlæg, og du kan med fordel påfylde Sanitabs. Lugt af klor eller gullig saltlage kan forekomme, og er helt normalt. Det vil forsvinde efter kort tid.